Andreas, starter med saven. 0-0. Og 5-1 til Martin Hvidt Anderbro. Og nu 2-2. Her er Andreas. Og 3-2 til Andreas. Og 8-1 til Martin ved et andet bord. Ja. 4-2 til Andreas. Og 9-1 til Martin. Så gik Christian til den på et andet bord. 2-9. Yes. 5-3 til Andreas og 10-2 til Martin. Kom igen, Andreas. Kom igen, Mark. Kom igen, Mark. Andreas fører 10-8, og Martin vandt første sæt over ved det andet bord. Så er Niels 2 sager. Okay. Jeg sagde med en god baghånd, Andreas, der. Det var dejligt. Martin fører nu 6-2 oven på den her bord. Ja. 8-2 til Martin på den anden bord. Det er nogle fine detaljer, han laver, når han er ærgerligt ikke får lov til at se dem. Og 2-2 nu i kampen med Ramberg Andreas. 3-2 til Andreas nu. Og 4-2 til Andreas. Og 8-4 til Martin. Oh.
Det sagde man godt. Spiller Niels Rampe her da. Igen kan man se, at hans placeringer de er rigtig, rigtig gode. Godt, Lars. 5-3. Og 9-4 nu til Martin over på det andet bord. T4 til Martin. Ush. 10-6 nu til Martin. Han gerne lige har lukket. Og som sagt, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller nogle emner, eller et eller andet, jamen så endelig tage fat på mig. I kan tage mig på mobilen 30 54 09 44, eller I kan tage på mig over Facebook, og så besvarer jeg gerne på alle spørgsmål, der må være. Kom så, Andreas, kom så. Nu fører Andreas 9-7 og 1-0 sind. Og Martin vandt. Han sætter dog. Det vil sige, at Martin nu er foran 2-0 i sæt. Står til Martin, og 10-7 til Andreas. Det er flot. Så. Ja. Jeg må nok sige, at rollen som kommentator er vældig meget sjovere, når man er to til det. Fordi at det på en eller anden måde er det svært at holde diskussioner i gang med sig selv. Men alt kan jo selvfølgelig lade sig gøre. Godt nok. Og Andreas vandt sættet. 11-7. Så det ser jo godt ud nu. Fantastisk bold. Så man skal ikke tro, man kommer sovende til pointen om Sønderund Niels Ramberg. Der er sat med meget kvalitet end den mand. Så. Ja, det ville være fint. Jo, det vil jeg gerne have. Og i øjeblikket fører Martin 9-3 over på det andet bord. Kæft, mand. Og vi har den på video her. Kæft, det er fantastisk der, mand. Det var sæt vildt, det var. Det var godt. Som sagt, man kan ikke bare forvente at vinde pointene mod Niels Ramberg. Det er helt fantastisk. Og der vandt Martin hans kamp derovre. Med cifrene 3-0 i sæt til Martin. Det vil sige, at stillingen er nu 1-0 til B75. Så det var dejligt. Så. Men 5-2 til Andreas nu.
Og næste kamp, der går i gang, det bliver Daniel Christensen på 22-94 mod Jesper Christensen på 22-04. Så det er næsten 100 points forspil til Daniel. Så det tror jeg også lover til at blive en spændende kamp. Nu har jeg ikke set Jesper spille så meget, men der er ingen tvivl om, at man første år i nærheden af de pointtal, jamen, så er man vældig dygtig spiller. Så det bliver spændende. Fandme godt spillet, Andreas, der. Det var fandme godt noget, det var. Jeg synes, det er helt fantastisk. Hej, Martin. Har du nogle kommentarer til din kamp? Dem, der ser det, de skal være ked af det. Oj, for sat. At Mikkel ikke var på mit bord, fordi jeg lavede godt nok en vild baghånd. Man må sige, med sætcifrene 3-0, og der skal ikke være nogen hemmelighed, at du havde sat dem godt fat på manden i kampen. Det var fandme flot spil, det synes jeg. Og fra starten af var du virkelig inden at vise autoritet. Det er jeg faktisk lidt stolt af. Tak skal du have. Jamen, jeg sagde også, da vi var færdige med den anden kamp, at jeg skulle simpelthen ind og finde noget mere fokus, fordi jeg var ikke helt... jeg var lidt for nervøs i første kamp og lidt for spændt, da det var første kamp i sæsonen, men det virker til at være væk nu, og jeg spillede rigtig godt. Jamen, jeg er enig, og det var virkelig velspillet, det må jeg sige. Så lykke med det, Martin. Tak skal du have. Yes. Og så har vi nu 2-0 i sæt til Andreas, og 10-3. Så... Yes. Så fik den Andreas den 11-3. Det vil sige... Et igen, så bliver det med cifrene 3-0. Og så dermed er B75 foran 2-0 nu.